Altså, jeg tror, jeg kan sige helt uden tvivl, at Henning Brug er usædvanlig på alle leder og kanter i foreningslivet. Jeg tror, i de fleste byer, i de fleste klubber, der peger man altid en ud og siger, at han er simpelthen den grundpillen, det er ham, klubben hviler på, og det vil jeg også sige, at Henning er. Det er helt, helt usædvanligt, hvor meget den mand, han overkommer. Han er ikke, det kan vi sgu sige i den her lukkede kreds, han er ikke nogen høj mand, men han er en gigant inde i klubben. Og det har han måske været i altså 50 år snart. Jeg kan ikke engang udtale, hvor mange år han har været der. Og det er ikke bare noget med at brandslukke. Det er ikke noget med at hjælpe til højre og til venstre. Det er sådan hele stemningen omkring klubben, den er i den grad initieret af Henning Brug. Og jeg har siddet ved siden af ham i 10-11 år nu i forskellige sammenhæng. Og jeg bliver til stadighed overrasket over, hvor stor en muskel og arbejdskapacitet han er. Det er helt, helt enestående, og det er ikke tit, man bruger det ord, men det er det. Jamen, det interessante med Henning Brug, det er jo, at han er nonverbal. Han har sådan lidt fjodet smil hele tiden. Han sidder og smiler. Jeg har oplevet ham hissig enkelte gange. Han er jo revisor af uddannelse, det kan vi sgu sige, som det er, og han er revisor helt ind i knoglerne. Det kan man se på hans tøj. Og jeg kan huske, der var et møde i elitegruppen, og det her det kommer frem, hvor vi lige rykker op i anden division, og vi er på kanten af at have en spiller, som vi synes er meget, meget interessant. På det tidspunkt er vi ikke kontraktklub, så vi har sådan nogle små gradbøjninger af, hvordan er virkeligheden, og hvordan er det nu lige, vi får den her spiller ansat som angrebstræner. Det er noget, man nogle gange overvejer. Kan man tilbyde en kontrakt på den måde? Og den kringlede vi, indtil vi kunne se, at der var damp ud af ørerne på Henning Brug, der simpelthen næsten satte sin stilling ind på, at hvis det der det kom til at ske, så blev det uden Henning Brug. Og det kunne vi godt mærke. Der blev vi nødt til at afveje stærk midtbanespiller, god i god en mod en og alt muligt, eller Henning Brug. Og der valgte vi altså Henning Brug, og det bliver man bare ved med at være glad for, tror jeg. Jamen det vil jeg gerne, men jeg vil også lige sige, altså det er jo også værd at bemærke, at der er jo også åbenlyse svagheder i Henning Brugs CV. Jeg ved, at dem der har set Henning Brugs CV over aktiviteter i RIF i over de sidste 50 år, altså bliver jo blæst bagover, hvor mange roller han har haft. Men jeg synes, det er værd at lægge mærke til, at han på et tidspunkt på det CV faktisk også har været medlem af bestyrelsen i Tim Varmeværk. Og der vil jeg have lov at sige til ham, der har jeg også sagt til ham, Henning Brug, den periode, den kunne du godt have brugt på RIF. Altså det er jo vanvittigt at bruge 2 år i Tim. Altså det er der ikke nogen, der gør. Men alt andet har han simpelthen dedikeret direkte til klubben. Og altså hvis man skal, Henning Brug, han fortjener, og det er jo det interessante ved ham, han er ikke ret god til at gå op på scenen og ligesom at tage imod Frank Sinatra-agtigt og sige, se hvad jeg har gjort. Det er nok det mest genuine omkring ham, det er, han er et beskedent menneske. Han er vanvittig morsom samtidig, underspillet og alt det, man egentlig gerne vil have, en foreningsmand er, ordholdende, samvittighedsfuld. Men han er dårlig til at lade sig hylde, og derfor så synes jeg, at det er fantastisk, at klubben tager sig tid til og bruger enhver lejlighed til at hylde ham for alt det arbejde, han har gjort.